derude. Nej, det er rigtigt. Kan du ikke lide det der? Jeg skal lade være med at dække spillere op, der har potentiale til... spil mig nu! Hvad fuck? Brilliant play. Now this is an interesting attack. Jeg hader dig, seriøst. Jeg hader dig virkelig fucking meget. Jeg havde ikke set det. Hvorfor sagde du ikke bare spil mig før? Okay, ved du hvad? Jeg fucking...